Jeg hedder Christine Skovgaard, og jeg glæder mig til den 29. til 31. maj i år, hvor vi i Nordkon for 10. gang åbner dørene til vores konference om byggeri af fremtidens hospital. På scenen får vi besøg af talere både fra Canada, Holland, Norge, England og så selvfølgelig her fra Danmark. Vi får blandt andet besøg af de ansvarlige på de store hospitalsbyggerier, som fortæller om, hvordan det går og hvordan de ser på fremtiden. I løbet af de her dage, der tager vi også på studietur, blandt andet til Herlev Hospital og det nye Rigshospitalet. Og så har vi en dag, der handler om fremtidens laboratorie, og en anden dag, der handler om, hvordan man skal flytte et hospital. Hvordan gør man sig klar til det? Så du kan vælge, hvilke dage du har lyst til at deltage, alt efter dine interesser. Og så kan du se hele programmet og tilmelde dig inde på Nordkons hjemmeside. Vi glæder os til at se dig den 29. til 31. maj.